Altså bare når man træder ned på pladsen, så er det som om, man træder ned til noget særligt. Fart, spænding, heste. Here you go, guys. Cheers. Thank you. Cheers, man. Det er det, der gør, at vi har galopheste. Bedste outfit får jo en præmie senere. Det er sådan en dag, hvor man får lov til at gøre lidt sådan ekstra ud af det. Jeg har tænkt mig at bette en lille smule i dag. Det gør det også lidt sjovere at følge med. Det er da super dejligt. Når man har gjort noget ud af det, så er det mega dejligt. Har du spillet Martina? Derbyet er det største, du kan vinde. Euforisk. Det er det korte.